Hej YouTube. I dag vil jeg vise en serie, jeg spillede på. Huset med her. Okay, det er det mit hus. Jeg bruger Windows 8. Ja, det er det mit hus. Her er min dårlige farm med carrots. Og min gode farm med meloner, som jeg bruger. Tror jeg. Og det er lidt overkopstof, jeg har solgt nogle af de ting. String har jeg ikke solgt, men jeg skal da have solgt. Jeg skal få en god pris nok for det. Så. Og her er alt mit andet sted. Det her det er min fint og gode svær. På grund af benet for Artopus. De dræber mine kopper lidt hurtigere. Og det kan jeg altså bruge sådan her. Men min pickaxe er, hvad man nu kalder legit. Og det var bare fucking helt. Det var første gang jeg tjener min pickaxe. Den eneste jeg tjener pickaxe er sammen. Og den skal jeg bruge, når jeg kommer til vinter. Så det var rimelig fedt. Ja. Den ser jeg ikke nogen kiste. Kit starter. Og så får man altså de her ting i starten. Full iron armor og sådan nogle ting. Og hvis I godt kunne tænke jer at spille på den her server, så skriver jeg en link i description. Og det her er min anden video på min kanal. Håber I kan lide. Og subscribe, og så vil jeg vise flere server, hvor jeg har sådan rimelig gode ting. Jeg er allerede i gang på en, hvis man skal rate nogen. Så ja. Jeg skriver en link i description. Ses YouTube. Hej.